André Lauritsen. Tilbage i fuld træning efter en længere skadesperiode. Jeg kan forestille mig, at du er en glad mand i de her dage. Ja, jeg er utrolig glad. Altså, det er fandme fedt at være tilbage på banen. Man har manglet lidt det der i 9 måneder og ikke har spillet fodbold, og så komme tilbage. Det er en rigtig god følelse. Hvad har du brugt her, altså ud over genoptræning, men har du også brugt det på at bygge lidt på fysisk, eller hvad bruger man sådan 9 måneder til? Ja, først og fremmest så er det jo at komme tilbage fra at have ondt i knæet, men derefter så er det jo at bygge på fysisk, lave rigtig meget bentræning for at blive stærkere rundt om benene, og så bare bygge på over hele kroppen for at være klar til Superliga-fodbold. Det er lidt noget andet end at spille U19. Ja, kan du prøve at forklare den der overgang fra U19 til Superliga? Hvad er det kræver af en spiller, som rykker, når man rykker op? Ja, det kræver, at man justerer sig til tempoet. Det er højere tempo, man skal være fuld på hver klar. Især når man er så ung, så er det nødvendigt at vise hver gang, at man er fuldstændig klar. Man kan ikke rigtig, der er ikke nogen tid til pauser eller noget som helst, så det er bare at være klar lige så snart træningen går i gang. Du skal tage hver træning som en kamp for ligesom at spille dig på. Ikke? Og hvad med det rent fysiske? Hvor stor forskel er der der? Altså, der er noget forskel, vil jeg sige. Nu, når vi træner, kan jeg mærke, at i hvert fald løbemæssigt, det er en kæmpe stor forskel. Og der er selvfølgelig også nogle større typer, f.eks. Paulus. Altså, det er jo ikke en, man møder i U19-ligaen, sådan en stor fyr der. Austin, men han er her så trods alt heller ikke mere. Men hvordan har overgangen været for dig? Altså, nu er du blevet en permanent del af Superliga-truppen, og integreret føler du dig? Jamen, jeg føler mig som en del af truppen. Folk har taget rigtig godt imod mig, men nu har jeg også haft 9 måneder, hvor jeg bare har været her, så det har også været en god overgang. Så nu når jeg er rykket permanent op, det har ikke været ligesom, at jeg har bare været ny på den måde, for jeg har været her i 9 måneder. Men det er selvfølgelig, det er fedt at være her. Altså, det er fedt miljø at træne i. Og nu fik du jo, der var nogen, der blev lidt bekymret nede på træningslejren, da du kom ind og blev skiftet ud igen, men det var fuldstændig planlagt, ikke? Jo, der var ikke noget i det. De sagde inden kampen, at jeg skal spille 20-25 minutter, og det blev så 20 minutter. Fordi det er noget lidt andet, end når man laver løbetræning inde på løbebånd, og så skal ud og spille kamp. Det lover dig for, at det er en anden form, man skal ud i. Det kræver lidt mere at komme i gang igen på banen. Men nu er du ved at komme i fuld omdrejninger. Hvordan føler du, så nu til dem, som måske ikke har set dig spille så meget før, hvordan føler du passer ind i den her spillestil? Jeg har når jeg er i topform, en rigtig god løbekapacitet, kan løbe rigtig, rigtig meget. En god venstrefod, og så arbejder jeg stenhårdt altid. Det lyder som noget, Alexander Zornig godt kan lide. Ja, det håber jeg i hvert fald. Jeg håber, det er derfor, han har taget mig op. Nu har du et år tilbage i din kontrakt. Skal vi forvente at se dig få debut her i løbet af sæsonen? Det er jo det, jeg spiller for. Det er det, jeg regner med. Jeg håber på. Men altså, det skal lige gå noget tid for at komme helt tilbage igen og have helt boldføling igen. Men jeg håber i hvert fald på det.